Værsgo, så har vi en dato cirka midt i maj 2011, og her har vi en motor. Den har nok ikke kørt. Den har ikke kørt rigtigt i hvert fald. Nu laver vi første forsøg på den her. Jeg tager starterkablet her. Jeg skal lige have fjernet baggrundsstøjen. Starterkablet er her omkring. Her har vi det. Så skal vi have fat i startermotoren. Det er lidt svært, men må ikke jeg klare den med den her alligevel. Se, det her, det er maskinen fra 1937. Ja, motoren er fra 35. Gør man det? Her med benzin. That's all, folks.